Jackie Laura stealing my heart. Claudine Wolfie make me howl at the moon. Any you're a fine fish in this lagoon. Clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has Stone Cold style. These are my boots, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Venner, Gule, jeg tror, at vi nærmer os. Jeg synes stadigvæk ikke, vi burde være hernede. Er du ikke engang nysgerrig efter at se din fars gamle high school-laboratorium? Man siger, at det har været forsejlet, siden han dimitterede. Den skeletnøgle her kan lukke os ind. Jeg vil vædde på, at det vrimler med mysterier. Og far, så lad være med at røre ved noget. Hvad er det værste, der kunne ske? Hold dude! Sig mig, hvad laver du her? Han var ensom, så jeg sagde, han måtte gå med. Nixon. Men... Hvorfor ikke? Seriøst? Fordi, hvor end du går hen, er der ikke andet end problemer. Giv mig en chance. Jeg lover ikke at røre ved noget som helst. Hey, det er okay. Jeg er cool. Kom nu, tøse ånder. Vær nu lidt søde ved ham. Fint. Men husk nu, rør ikke. Ved noget som helst. Jeg ved det. Wow! Frankensteins laboratorium. Det her sted er for vildt. Hvad er der herinde? Tænkte han på behørig afstand, uden at røre ved noget som helst. Jeg har altid troet, at Hag var hjerneløs. Jeg vidste ikke, at han var så dygtig. Det var mig. Min skyld. Hvilket frygteligt uhyr har vi nu befriet. Det er jo en lille killing. Hvad nu, hvis den er farlig? Ja, farlig nuttet. Kom her, søde. Hey, det kilder. Er du okay? Den lille fyr her elsker mig. Var du ensom? Hvem elsker dig? Vi skal bare være de bedste venner. Se selv. Jeg sagde jo til jer, at det var en god idé at tage ham med. Au! Hey, hvem bider mig?